Så blev det fredag, og sommerferien den er startet. Det er en time siden, jeg fik fri, og vi er allerede nede i båden. Og er på vej nu mod, eller på vej, det er vi så ikke helt, men lige om lidt er vi på vej mod Falsterbo i Sverige. Hvor vi ligger og sove i nat, og så sejle videre i morgen tidlig mod Bornholm. Der er absolut 0 meter i sekundet, og nogle lette regnbyer, så det bliver en stille og rolig tur for motor. Og så kan det være, at vi er heldige, at der kommer lidt vind senere, men det tror jeg nok ikke rigtig på. Måske i morgen. Så nu er det sådan set bare at komme afsted. Det hele handler om at komme afsted. Eventyret venter jo lige på den anden side af havnemolen. Der var sæler. 3 sæler. Lige her syd for Drovden Fyr. Det er anden gang i de cirka 20 år, jeg har sejlet i Køge Bugt, at jeg har set sæler her imellem Køge Bugt og Øresund. Det er store sager. Det er for det meste kun, når vi er ved Fyn og Jylland, at man ser sæler og marsvin og sådan noget. Så det er stor dag i dag. Det er da en fed måde at starte en ferie på, når der ikke er så meget vind. Fedt. Altså, vi kunne jo godt have sejlet direkte til Bornholm, og det er mange, der sikkert vil undre sig over, hvorfor sejler vi egentlig ikke direkte til Bornholm. Så langt er der jo heller ikke. Vi har fra Brøndby, der har vi 80 sømil. Så hvis vi sejlede hen over natten, jamen, så ville vi være der en gang i morgen. Men i og med, at vi begge to har været på arbejde, så tænkte vi, at hvis vi lige holder det her pitstop en fjerdedel af vejen, så kan vi også få sovet i nat, og så kommer vi mere veludhvilet frem til Bornholm. Og så får vi på en eller anden måde også mere ud af det. Det tror jeg bliver meget fedt. Det er selvfølgelig hyggeligt at sejle om natten, men det er anstrengende, især hvis man har været oppe på arbejde om morgenen. Bag ved mig, der ligger Sverige. Og Sverige har vi efterhånden i rigtig lang tid drømt om at komme over til. Det er lige knap et år siden, vi var der sidst. Og indtil da, der har det sådan set stort set været lukket for at vi måtte sejle over. Der har det været et orange land, hvor man skulle kunne sejle over, hvis det var absolut nødvendigt. Nu er det blevet grønt. Nu må vi sejle over. Jeg tænker, jeg ved, der er noget, der hedder frankofil, men om der er noget tilsvarende svensk, det er jeg faktisk ikke rigtig klar over, men jeg kan virkelig godt lide at være i Sverige. Selvom det i den her omgang først kun lige er for en kort bemærkning. Der er en berømt scene fra Ride, og jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det er, han hedder. Hvor han står oppe på taget af Ride, og han er så glad ved Sverige, den svenskeren, og han hader at være i Danmark. Nogle gange føler jeg mig lidt lige så varm. Det gør jeg nu ikke. Jeg kan nu elske Danmark, men jeg kan bare godt lide den han kommer med. Dansk! Jävlar! Här.
Danmark. Utskitet av kalkvatten. Och det är Sverige. Hugget i granit. Dansk jävlar. Dansk jävlar! Tradition sådan cirka en halv times tid før vi går i land, før vi når en havn. Og det er simpelthen, at jeg går ind i havnelosen, og så tjekker jeg simpelthen, hvad dybden den er, så jeg ved præcis, hvor henne i havnen vi kan sejle ind og finde en plads, og hvor vi i hvert fald ikke skal hen, fordi vi stikker de her 2 miler. Så det er faktisk altid det sidste, jeg tjekker. Det er simpelthen den tegning, som er på havnen, og så går jeg ind og ser, hvor kan vi lægge os, og hvor kan vi i hvert fald ikke lægge os. Fast tradition, jeg gør det hver gang, fordi så sidder den klar inde i hovedet, og er lige myren kommer på bogen. Er du god at forklare den der? Der er i øjeblikket, lige hvor vi er her nu, der er der fyldt med fluer. Som over det hele. Så man kan faktisk ikke rigtig være nogen steder. De sætter sig i munden og i næsen. Og i øjnene. Nu har jeg dækket mig af. Og jeg beskytter døren. Og Klaas beskytter døren. Jamen sådan kan det jo gå. Vi ligger tydeligvis ikke i havn alligevel. Selvom vi faktisk havde rigget både fortøjning og fender til dem, så Sasha faktisk, at en mulighed for, at vi kunne bare lægge for anker herinde i stedet for. Det er jo sådan lidt nemmere i morgen tidlig, når vi skal afsted. Og det er jo fuldstændig stille. Så kan vi ligge her. Og så kan jyden i mig sige også, så sparer vi også havnepengene. Har du fluer hernede? Mange. Ej, prøv at se, Dannebro er angrebet. Og endnu værre, det er faktisk sådan her, de sidder over det hele, mere eller mindre. Inde i Falsterbro-kanalen, der er en bro, og broen den åbner, så vidt jeg kan huske, hver anden time. Og ifølge min undersøgelse, så skulle den åbne første gang om morgenen klokken 6. Og vi har været forholdsvis god tid ude fra ankerpladsen, så derfor ligger vi bare og tøffer lige så langsomt ind imod havnen, og så i stedet for at ligge inde og ligge og cirkle i 40 minutter, så kan vi lige så godt komme ind og så sejle mere eller mindre direkte hen til broen. Det var så dagens højdepunkt. Det var lige en tur igennem Falsterbro-kanalen sammen med 4 andre både. Lige om lidt, så er vi allerede halvvejs i kanalen. Og så sejler vi bare videre. Og en gang i aften skulle vi gerne ramme Hammerhavn, hvis vi er heldige. Lige nu, når jeg kigger derud på den anden side af broen, så ser det ud som om det er en hel dag for motor igen. Så det er der ikke noget at gøre noget ved. Det er der jo ikke. Men fedt, vi er afsted, vi er på vej. Det er sommerferie. Vi ankom til Hammerhavn kl. 7:30 i går aftes, og var virkelig, virkelig trætte. Og selvom vi havde sejlet for motor hele dagen, og der var ikke rigtig nogen udfordring i, så blev man bare
man bliver bare træt af sådan en lang dag. Det var jo også, altså vi havde været i gang siden 5:00 om morgenen, ikke? Og det vipper meget, og man bliver bare træt i hovedet. Så fik vi lige hurtigt noget at spise, og så gik vi stort set i seng. Og nu er vi vågnet op igen. Grunden til, at vi valgte at sejle direkte til Hammerhavnen, det er fordi, udover at vi har hørt ret meget godt om den, og faktisk selv har været her engang i bil, så er det den havn, man... altså, det er i hvert fald sådan, jeg ser det, det er mest, når vi kommer over fra, København af, så er det den havn, man kommer mere eller mindre direkte til. Så det er der, hvor der er den korteste sejltur. Og så er der bare rigtig, rigtig flot her. Det er sådan en... for mig minder det meget... minder mig rigtig meget om en sådan en naturhavn. Uden at være det. I næste afsnit af På tur med Klan fortsætter vi rundt på denne dejlige ferieø. Hvad kommer mere fra Sverige? Hvad kommer mere fra Sverige? Det gør Volvo. Volvo kommer fra Sverige. Volvo kommer fra Sverige. Hvad kommer mere fra Sverige? Hvad kommer mere fra Sverige? Det gør Marabou. Marabou kommer fra Sverige.